Vågner også om natten og får lyst til, jamen, det er nok et mareridt. Jamen, det er nok nogen, der vækker mig med noget larm eller alt andet. Fuldmåne, det ved jeg ikke. Ej, det skal du ikke blande dig i, hold op. Nå, jeg skal lige lave en sang, eller jeg får også lyst til at lave min version af den her sang her. Jeg skal også lige lave min version. Jeg vil også være med. Jeg vil også være med. Kom så, kom så. Nej, jeg har min egen version. Jeg har min version. Det kan jeg godt lave dig for. Jeg er en bitch. De siger, jeg er en bitch. De siger, jeg er en gossip bitch. De siger, jeg er en attention bitch. Okay, jeg laver mit. I'm on the human after all. I'm on the human after all. Don't put the blame on me. Oh my god. Så kan jeg blive forskrækket, fordi jeg blev forskrækket jo. Det er mere søvn. Det skulle også alle de biler.